Goddag alle sammen, hjertelig velkommen tilbage endelig til en ny video på kanalen. Så jeg sad og snakkede med mig selv, som jeg plejer at gøre rimelig tit, fordi jeg er lonely og jeg har ikke nogen venner. Og jeg tænkte, Futte, du har sgu lavet ekstremt meget lort gennem din karriere. Og jo, det har jeg. Så derfor tænkte jeg, at vi kan sgu lave en video om nogle af de pinlige situationer, jeg har været i og har gjort og lavet en masse dumme ting. Og det tænker jeg ligesom, jeg kunne lave en video af, så det er sådan pinlige oplevelser og dumme ting, jeg har lavet. Og det er nogen for nogle år siden, og det er nogen, som så lige er sket, så det er sådan lidt spændende, og det bliver pisse sjovt, tror jeg. Jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Okay, den første pinlige situation, vi skal snakke om, det er rimelig mange år siden faktisk. Jeg tror, det er 4 eller 5 år siden faktisk. Det, der skete, det var, at jeg var til en fødselsdag hos en veninde, og det var hos hendes forældre, og Krisimusi, hvis du ser med derude, jeg ved, du kan huske det her. Vi var inde i hendes stue, og jeg tror, vi sad så X-Factor eller sådan noget, det er rigtig, rigtig mange år siden, så jeg kan ikke huske alle detaljerne. Men vi skulle jo selvfølgelig sidde ned, fordi det gør man, når man sidder og ser noget, sjov nok. Og de havde sådan altså ikke sådan en traditionel stol, det var nærmest sådan en, på en måde sådan en vippestol-agtig. Jeg kan ikke huske, hvordan fanden det var, den så ud, men det var sådan lidt bude og sådan noget, og den stod sgu lidt mærkeligt, for jeg vidste ikke, hvordan man skulle sidde på den, så de sagde til mig, du skal bare vende den om. Og da de sagde det, så misforstod jeg det, og der var altså rimelig mange mennesker, vi var to eller tre drenge, og så mig, og så hende, der havde fødselsdag, og så rimelig mange fra deres familie. Så det var sådan, altså der var okay mange mennesker. Så jeg gjorde det, at jeg vendte stolen om, altså på hovedet, fordi jeg troede, de sagde, at man skulle vende den om sådan på hovedet, og det så bare så retard ud, og det så bare helt forkert ud, og de begyndte bare alle sammen at grine, og jeg blev mega rød i hovedet og tænkte, nej, hvad laver jeg? Og de mente selvfølgelig bare, at jeg skulle sådan dreje den rundt, altså sådan vende den om. Jeg ved ikke, om I kan forstå det, men det var rimelig pinligt. Nogle gange, når jeg er sammen med hende der, som vi var hos, så det er noget, hun ligesom har på mig resten af livet, og hun mobber mig med stadig den dag i dag, selvom det er så lang tid siden, så det er Krisimusi, jeg håber, du kan huske det. Det var sådan rimelig pinligt, og hej, det gør jeg sgu aldrig igen. Den næste pinlige ting, vi skal snakke om, det er også rigtig, rigtig mange år siden faktisk. Det var sjovt nok, da jeg var mindre, der var jeg ikke så klog, og der lavede alle mulige dumme ting. En af mine venner, som hedder Markus, som er en af mine bedste venner, sådan også i dag, fordi at vi har været venner i så lang tid. Jeg tror også, jeg har snakket om, han har også været med i en af mine videoer for meget, meget, meget lang tid siden, hvor vi var ude at bade. 2 gange har han faktisk været med i videoer. Vi gik rigtig, rigtig meget svømmehal, da vi var mindre, og det var stort set hver eneste weekend, så var vi nede i svømmehallen. Vi elsker simpelthen at gøre det, fordi vi bare synes, det var pisse hyggeligt at springe fra vipper og lave en masse ballade. Vi lavede ekstremt meget ballade med de livredder. Vi gjorde bare alt, hvad vi ikke måtte, og vi var også til sådan noget sommeraktivitet, hvor vi også skulle svømme og sådan noget, og vi fuckede rundt og var nogle dumme idioter, men nok om det. Der var en af de der livrør, vi var blevet rigtig gode venner med, fordi han var der hver eneste gang, vi var der, og vi sad og hyggede, og så spurgte vi ham sådan, om vi ikke måtte komme med og se sådan rundt, hvor de var og sådan noget, og så jo, det sagde han. Og så, jamen, så fik vi noget rundvisning og sådan noget, og han var pisse hyggelig og pisse fed, og vi fik slikpinden og alt muligt, fordi vi var sådan nogle små artige kids. Og vi går selvfølgelig rundt, og vi går og hygger, og mig og ham Markus der, vi går og småsnakker og smågriner og laver sådan et Og så lige pludselig, jeg kan ikke huske, hvordan fanden det var, jeg gjorde det, og hvordan fanden jeg kan tænke, at jeg skal trykke på den knap. Men jeg får trykket på en eller anden knap, og så det der sker, det er, at der går en alarm i gang, og den er ikke bare sådan lige sådan rundt omkring, det er hele svømmehallen, og der er folk, der går i panik og sådan noget, og ham der, livredderen der, han slukker den hurtigt og sådan noget, og siger til folk, der sker ikke noget, og jeg stod bare, nej, det skete bare ikke det der. Så jeg har startet en alarm i en fucking svømmehal. Det var ikke så godt, sådan er det. Men det var ekstremt pinligt, og jeg tænkte bare, hvorfor trykkede jeg på den knap, og vi var en stor også bare grine og tænkte, nej, det gjorde du ikke det der. Så det var heller ikke særlig smart. En anden pinlig ting, jeg også har gjort, det var faktisk på min ferie. Hvis I kan se min vlog for, da jeg var på ferie, så kan I se den på min kanal. Men det, der sker, det er, at vi var ude at gå i sådan en gade, og vi går og hygger, og så siger jeg, at jeg skal tisse, jeg finder lige et toilet. Og så går jeg ind på det der toilet, det er sådan, you know, basic toiletter, hvor der er sådan, jeg tror, det var 5 toiletter, og så var der de der, hvor man bare skal låse sig selv inden, og så er det bare det, ikke? Så låser man sig inden, men jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg får lavet et eller andet. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg kan gøre det. Men jeg går ind på toilettet uden at låse. Og jeg sidder der, og jeg skulle skide. Jeg skulle skide ekstremt meget, faktisk. Tak for info, jeg ved det godt. Jeg sidder bare, som sagt, skider, og så kan jeg bare høre, at det der håndtag der, det går bare ned, så tænker jeg, ja, jeg har låst. Men så kan jeg høre, at det går helt ned, og så åbner han døren, og så tænker jeg bare, fuck. Så kommer han ind, og så kigger, og jeg sidder jo med javertusen nærmest fremme, sådan halvt nede i toilettet, og jeg sidder bare og glor med bukserne nede, og nej. Og så kommer han ind, og så kigger han på mig, og så jeg sidder bare der helt sådan stift, og så siger han, oh, sorry, siger han så. Ej, man, heldigvis, det er godt, det ikke var et eller andet sted henne. Og så lukker han døren, og så går jeg så hen og låser, men ej, hvor var det pinligt. Jeg ventede også noget tid, for så jeg kunne høre, at han var gået ud på toilettet, fordi jeg skulle ikke glo på ham, fordi det
Det er sagt med pinligt, mand. Og det er nok noget af det mest pinlige, jeg nogensinde har gjort, fordi at altså... En anden mand ser mig nøgen, ikke? Det er sådan lidt, nej, nej. Og den sidste ting, jeg skal snakke med om i dag, og det er en mere sådan, jo, den er også på en måde lidt pinlig, men den er også dum, og selvfølgelig er det også med ham Markus der, fordi vi har lavet ekstremt meget lort. Det der sker, det var, at vi var henne i IKEA, hen ved IKEA Gentofte, jeg ved ikke, om I kender det. Der ligger også en Toys R Us og en McDonald's. Og Elgiganten ligger der også hen ved Gentofte, jeg ved ikke, hvor hen i Gentofte det er, men det er rimelig tæt på her, hvor jeg bor i Lyngby. Men henne der ved IKEA, der er der sådan nogle lange rulletrapper, som er sådan rimelig stejle og sådan rimelig nøjeren. Vi fandt sådan en vogn fra IKEA, og vi tænkte, fordi vi åbenbart er fuldstændig dumme, at vi kørte den der vogn der op for enden af rulletrappen, og så vi kørte den ned. Og det var ikke så smart, fordi ned for enden af rulletrappen, der er der sådan nogle metal, sådan nogle afspærringsting. Jeg kan ikke lige, navnet på det. Men det gør, at man ligesom ikke kan køre de ting ned, fordi så vil de bare flyve sådan ud på vejen og kan ramme biler og sådan noget. Og vi tænkte selvfølgelig, det kunne være sjovt, fordi så ville det bare ramme ned der, og så bare give et ordentligt bang, og den der vogn der ville bare flyve helvedes til på en eller anden måde. Så det gjorde vi, og det sagde et ordentligt bang, og så lige pludselig sagde vi bare en mand. Jeg kan ikke huske, hvor han kom fra, men det var en, der arbejdede ved IKEA. Og den der mand, der han kom imod os, og så tænkte vi bare, fuck, vi skal ikke have skideball for det her. Så vi løb, og vi løb alt, hvad vi kunne, og jeg tror, vi fik om os væk, og så troede vi, han var væk, og så gik vi bare lige pludselig, og så lige pludselig, så kom han bare. Og så tog han nærmest en fat i os, og så tog han os hen, og så skulle vi sige undskyld til dem, der ligesom ejede det, og komme med en ekstrem undskyldning, og det var bare så dumt. Det var virkelig bare ekstremt dumt. Så jeg har lavet rigtig, rigtig mange dumme ting, da jeg var mindre. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg har lavet. Det kan godt være, at jeg laver en to af den her. Det ved jeg ikke. Men det var faktisk alt for den her video her. Håber selvfølgelig, at jeg nydte den, og det var pisse sjovt at lave, synes jeg. Sådan lidt story time, hvis man kan sige det sådan. I må selvfølgelig gerne like den her video her, kommentere og subscribe, hvis I er nye på kanalen og tænker, ham det handler sgu da meget sjovt. Og så, jamen, så ses vi i næste video. Hej hej!